Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Birkenstock. Her er vi færdig en god klassisk model, lavet med to remme og sølvspænder hen over vristen. Den er lavet i sort olieret skind, som er et ret kraftigt materiale, eller kraftigt skindmateriale, som kun bliver flottere og blødere, jo mere det bliver brugt. Den kan reguleres hen over foden, om man har en smal eller en bred fod. Sålen her er anatomisk korrekt lavet med svangstøtte, støtte på ydersiden og formet efter foden. Den er lavet i kork, så den er et naturmateriale, som bare bliver blødere med tiden og jo mere den bliver brugt. Sålerne nedunder de sorte såler her er lavet i et EVA-materiale, som både er stødabsorberende og som egentlig er meget let. Du skal bare lige huske på, at den er stor i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.